Okay? Brown corn. Må jeg prøve at se det? Er det et kort? Ja. Et skattekort? Ja. Okay. Ved du, hvad vej vi skal gå så? Ja, jeg prøver lige at se her, om vi kan se noget. Så har vi også, og der har vi en, også en gammel rok, der står der. Den er også til venstre. Den her rok, du har sådan en med at lave garn med, Albert. Den ja. Så har vi også en hvorfor lille sengkant. Hvorfor må jeg ikke filme? Hvad siger du? Hvorfor må jeg ikke filme? Åh, det må du også lidt senere. Der er en kakkelovn. Prøv at se kakkelovn. Ved du, hvad en kakkelovn er, Albert? Det er den, der står der. Ved du, hvad man brugte den til? Ja, den brugte man. Ja, det er rigtigt. Den brugte man nemlig til at varme med. Fordi det har kasser og skælde. Er det rigtigt? Mm. Nej, det vidste jeg ikke. Har du fundet søen på kortet? Nej. Så skal du lige finde ud af, hvor vi er. Jeg har fundet det. Det var godt. Hvad vej skal vi så bagefter? Ja, det ved jeg ikke. Åh, for søen. Jo. Nå. Jamen, så kan du vise vej, så går jeg bare med. Okay, jeg er foran. Okay. Hvad vej skal vi? Ja. Den vej. Okay. Så er vi klar til at gå. Skal jeg komme nu, Alberte? Kan du hinke herinde, tror du? Det er i hvert fald hoppe. Alberte? Skal vi prøve at gå ind i huset og kigge?
Er der et hus? Jeg spørger, er der et hus? Ja. Okay. Han leger ind i det. Okay. Ja, nu er der en grim hus. Jeg har et sted. Ja, det gør. Det skal du helst ikke røre med. Nå, med en pind. Ja. Du skal ikke lege med hegnet, det er elektrisk. Alberte. Alberte, du er ikke ked af det. Du kan godt få stød på det der. Okay, så lad os gå op og se, om vi kan se de andre deroppe, Alberte. Hvad siger du, Alberte? Det er en stor frisk, der laver. Hvad laver den? Den graver. Graver den? Farfar? Ja? Skal jeg gå ind og blive til en grisebær? Ja, det synes jeg, du skulle. Prøv at give den noget at spise. Ja. Er det flot, Alberte? Det var flot, Alberte. Er der langt ned? Ja. Er der langt ned? Nej. Nå. Det er mig. Nej, hvor skulle jeg det? Okay. Hvad har du fået i skoene? Dudes and bad. Hvorfor stille bukter med?